hedder Lotte Cecilie Jørgensen. Jeg er 14 år gammel, kommer fra Jyllinge skole og starter på Klostermarksskolen i 7. C. Min bedste oplevelse her på skolen, det var nok, da jeg startede i klassen, og jeg blev taget rigtig godt imod og fik en masse gode klassekammerater, en masse gode veninder og drengvenner og sådan noget. Skolen er så blevet bygget om, så vi har fået mange flere lokaler, pænere lokaler og klasselokaler og sådan noget. Og vi har så fået et klasselokale hernede, det hedder så Kilden, hvor 7., 8. og 9. så er. Og så har vi fået nogle skabe, som vi så skal bruge til computer og skolebøger og sådan noget, vi ikke skal have med hjem, og dem må vi så udsmykke og sådan noget. Og så hernede, der er 5. og 6. lokalerne så, hvor de har klasselokaler. Derinde, der er 5. tror jeg, hvis det er. 5. A. Og så derinde, der er 6.